Jyllandsringen i Jylland. Her er Arne Jacobsen i sin flotte Jaguar. Han kører historisk racerløb i den, og nu går starten. Masser af hjulspind der, men afsted kom han da. For 10 år siden var han netop blevet færdig med at sætte Jaguaren i stand, og så var der nogen, der spurgte, om han da ikke ville køre race i den. Og første gang jeg var med, den var helt standard. Der kørte jeg bare frem med alle sammen. Dengang var han 60 år gammel. Trods den fremskredende alder, som nu nærmer sig de 70, holder Arne Jacobsen sig ikke tilbage fra racersædet. Jeg kører sådan set alle baneløbene og de fleste hele gangen. Jeg har vundet på Knudstorp, og jeg har vundet på Padborg og blev to på Ring Djursland. Min A2-klasse i 65-klassen kan jeg godt vinde i år. Jaguaren vedligeholder han selv. Startprisen var billig, men senere blev det dyrt. Den har jeg købt for 40.000 eller noget, men altså... Ja, hvad nu? Der står den mig måske nok i det meste af 400, tænker jeg. Jeg har så den fejl, at den kan ikke, der er fire tromlebremser på, og alle dem, der dyster mod, de har jo skivebremser på. Jo. Så alle svingene for at komme rundt, så er jeg nødt til at bremse, før de andre gør. Det er også en ganske almindelig standard kobling. Det er faktisk til en Ford Transit, selve navet, og det er jo det eneste, jeg kunne finde jo. Men altså, der har jeg så lige problemer med, at den ikke vil koble ud, men det er den så begyndt med, fordi jeg har kørt noget mere i den. Så. Man skal arbejde rigtig, rigtig meget for at styre sådan en bil rundt på banen. Og næsten alle svingene hele banen rundt, der skrider den bare sådan jævn udskridning hele vejen rundt. De begynder at smelte, så det er næsten ligesom at køre glat ved at køre sådan. Den ustyrlige Jaguar har han selv svejst op. For han er også en af Danmarks bedste karosserismede. Det gamle håndværk holdes i hævd, for eksempel med en runding lavet med en silkeborghammer. Vi kan lave en hel bil i en ny plade, hvis det skal være. Men vi svejser det ild og gas. Altså kant mod kant, det er det ikke andet, det svarer sig ilde gas inden også. Selvom han har rundet pensionsalderen, har han ingenlunde tænkt sig at stoppe. Sønnen er dog trådt ind i firmaet. Jeg er så gået ned faktisk på halvtid, fordi nu arbejder jeg kun 37 timer om ugen. Så det er ændret af nogle ting jo. Fordi så får jeg lidt mere tid til de ting, jeg også kan finde på at gerne vil jo. Og den ekstra tid får han rigeligt brug for. Her er vi til Copenhagen Historic Grand Prix, hvor den er gal med den nypudsede Jaguar. Det er bremserne, som hænger. Det er ikke andet sats på, det går nu. Nu kan de tre hjul, der kører rundt. Og med tre hjul, der kan køre rundt, er Arne klar til start. I det altid actionfyldte løb, løber Arne også ind i problemer. Og han må derfor kravle i pit. Løbet for ham er slut. For mens de andre fejrer sejr. Det var en meget værdig vinder, en utrolig flot finale og en helt utrolig opvisning. Må Arne trække stikket. Jeg tror, det er rimelig meget galt. Men han har en plan. Stolpe og panel og sådan noget er begyndt at sætte. En ny og vildere racer er på vej. Jeg kan nok få måske 300 heste ud af den. Den nye racer har også skivebremser, som rent faktisk skal stoppe vognen. Det vil jo alene gøre noget til forskel ude på banen. Jo. Det var sjovt at kunne køre til næste år i den, men det må vi se, om det kan blive. Vi herfra ønsker Arne Jacobsen held og lykke med projektet.